my new skin. Okay, så kører vi. God morgen, kører du, der går efter med det. Eller, oh my god! Og velkommen til denne Adventure Map. Hvad for en, I kan gætte. Hvad for en tror I det er? Det dropper. Det er Diversity. Eller? Ydelsesrettet omvendt total. Det er Diversity 2. Ja. Som Ture kunne Og vi har lagt mærke til noget. Vi kan ikke hoppe ud og dø. Det vil sige, vi man kan! Geronimo! Nej, nå. Skal vi prøve at begynde? Vi har nogenlunde set nogle videoer med det, desværre. Okay! Jamen, det er meningen! Okay! Jeg tænkte bare sådan lidt, oh my god. Okay, vi skal have introduktionen, tror jeg. Hey, er det her egentlig ikke fra etteren? Jo, det er. Det synes jeg var for heldigt. Jeg har fået en dead bush. Du tog den fra mig, jeg havde fået den. Du skal lægge den i kisten! Nå. Hvad skal vi så? Hvad sker der så? Hvad sker der? Der sker ikke noget. Måske skal vi prøve igen. Der sker ikke noget. Nej, stop! Der sker ikke noget. Jeg fik endnu en. Hvad skal vi så? Der sker ikke noget. Skal vi lægge den her? Skal vi gå ind her? Seriøst? Sker der noget? Det mener de bare ikke. Hvad er der sket? Vent lige. Og ja. Hvad er det helt præcist? Det ved jeg ikke. Okay, Jeppe, der er en gang. Utroligt, vi ikke havde opdaget den. Diversity 2! Ja, det er Diversity 2! Den går uden mig! Hov, nu kommer jeg til at trykke på F1. Det er ikke min A. Hov. Det der gider vi ikke at læse. Ja. Vi har jo hørt om det. Prøv at se. Get rich. Get rich! Nej, det stod der søst. Get rich now. Som jeg sagde, ydelsesrettet omvendt total. Væk med dig, Jeppe. Jeg kan ikke komme ind. Det er ydelsesrettet omvendt total. Ja, det gider jeg ikke at læse. Nej, insert item, det gider vi ikke. Hvad skal vi? Nice nok. Haha, jeg fik den bare. Introduktion. Prøv vent, nu skal vi se den falde på loftet. Please stand back. Hvorfor kan jeg ikke stå på den? Okay, kom så. Ad for fint. Den puttede. Ja, faktisk. Det var faktisk en effekt, vi lagde ind. Så, jeg gider ikke at have den her mere. Smut der. Sådan der. Nej, du skal lægge den. Lad være med at slå mig. Nu kan vi ikke komme væk. Den er i gang med at bygge. Fuck, det lagger, mand. Ja, der rinder meget. Kom så. Og vi er blevet enige til parkour. Ja, kapur! Kapur! Vi tager kapur! Hvad skal det så? Nice. Jeppe. Hvad? Jeppe! Jeg vil også gerne prøve at trykke. Det er okay, kapur. tu ned. Okay. Kom så. Ned i rumskibet. Til universiteterne. Players, jeg kan ikke komme ned. Sådan de Minecraft-figurer. Hvorfor står du inde i mig? Oh my god, hvor er vi henne? Der var en endermand. Det her kapur. Det er kapur. Nå. Det er kapur. Det er træning. Nej, den skal vi ikke røre. Det er et plot. Ja, jeg klarer den. Nej! Jeg døde også. Oh my god, vi kan ikke engang klare træningen. Så ved man, det bliver godt. Nej! Nej. Nej, det bliver ligesom i går. Ikke i går. Okay, nu tager jeg sammen. Vil du lige vente? Okay. Hej, jeg klarede den. Jeg døde. Nej! Jeg var så sødt på. Shit. Jeg fik den. Jeg kom til at gå baglæns. Den her er ikke god. Jeg kan ikke. Nej! Jeg klarer den lige endelig, og så hopper jeg bare forbi. Den kan jeg godt. Og ja, det kommer vi til at gøre et par gange. Nej. Ja, jeg klarer den. Det gørs. Nej! Så falder du. Hej. Hej. Du gjorde det. Nej. Nej! Jeg glemte at hoppe. Ja. Stop nu, du skal ikke tage dem ind. Jamen, det skal man, hvis man skal hoppe op på den jo. Det er det.
Oh my god. Åh! Hop og shift. Oh my god. Hop og shift. Åh! Hop og shift. Hop og shift. Hop og shift. Oh my god. Hop og shift. Hop og shift. Nej! Hop og shift. Hop og shift. Jeg klarede den faktisk. Okay, jeg hoppede direkte ned. Så. Oh my god. Hoppede lige op på den der. Nej, jeg kom til at hoppe for langt. Det her, det går altså ikke godt. Ja, nej. Vi er ikke gode til parkour. Vi er ikke gode til parkour. Vi er ikke gode til parkour, nej. Vi er ikke gode til parkour. Vi er ikke gode til parkour. Du skal også prøve Super Mario. Ja. Nej, Su! Tak. Nej, nå, okay. Det kan jeg. Jeg vil også. Ja, det kan du virkelig. Haha. Jeg gjorde det. Jeg savner. Jeg har set lidt. Oh my god, hvad sker der her? Nå. Ej, hvad skal man hive hver gang? Nå, vi kan bare. Det kan kapur. Vi skal gøre sådan her. Haha. Ej, det er lidt ærgerligt, man skal gøre sådan her. Det er faktisk lidt ærgerligt, man skal gøre det her. Oh my god. Hvorfor havde vi ikke bare tænkt på at hive håndtagene? Jeg bliver ved med at hive håndtagene. Okay, jeg tager basic. Også mig. Jeg rage. Han rage quittet. Nej! På grund af dig, så lægger det. Lækker svin. Nej. Okay, sådan. Haha, klarer det. Jeg tror, jeg klarer det. Basic er faktisk rigtig nem. Ja. Training var meget sværere. Ja, faktisk. Jeppe, du kan godt Sådan, jeg er fremme. Fanden. Ja. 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 Sorry. Okay, jeg rager. Sådan, haha. Okay, Jeppe, vil du have æren? Ja. Det kan du bare ikke. Haha. Nej, jeg kunne heller ikke. Haha. Ja. Fuck dig, Su. Ej, helt ærligt. Sorry. Du får lov til næste gang. Ja. Det siger vi bare. Du holder aldrig, hvad du lover. Ja, hej. Sådan. Nej, hvorfor fanden? Nej, okay, vej. Skal vi tage advance? Ja. Nej, jeg dør allerede. Nej. Det gør jeg også. Okay, den her skal man ikke blive ved med at løbe på. Jeg kan ikke se noget på dit fede ansigt. Det her kommer nok til at blive det sjoveste map nogensinde. Ej, det tror jeg bliver dropper. Nej. Det dropper? Det skal vi også spille. Ja, hvis Nej! Der hoppede for langt. Hvorfor gider der kapur mig ikke i dag? Kapur! Jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved ikke om du driller mig, eller om du faktisk synes det er et sjovt navn. Stoler du virkelig alt, hvad folk siger på internet? Nej, det gør jeg ikke. Nej! Det er bare den der, ikke? Nej! Den er så irriterende. Det gør jeg ikke, nej. Sådan her. Den vej! Jeg tror, du den vej! Jeg tror, du er bedre til parkour end mig. TP. TP til mig. Sådan, det er bare... Så vi har bedre chance. Du klarede det! Jeg klarede det også. Du klarede det, og du var lige ved at falde. Nej, jeg faldt. Faldt du lige? Ja. Jeg skulle til TP til dig. Surprise! Hvorfor holder du shift nede? Det kan du. Du ved, så falder du ikke så hurtigt. Så falder du ikke så nemt. Ikke så hurtigt. Se, jeg klarer det godt. Jeppe rage quitter lidt, ja. Hvad? Ikke dø! Ups, okay. Jeg døde. Nej! Bare løgn, jeg kunne nemlig have noget TP til dig. Det er ikke fordi, at vi skal snyde. Det er bare på grund af, at vi ikke er så gode til det. Det er tilståelsen. Se. Tilståelsen. Jeppe, videoen tilståelsen. We are not det gør du ikke, Jeppe! We are not so good in parkour. In kapur. Oh my god.
Det her, det kommer til at tage lang tid. Seriøst? Okay. Ja. Nej! Virkelig? Okay. Okay, måske skulle vi prøve noget andet end Advanced. Og nu prøver vi lige. No! Det tror jeg går et andet sted hen og prøver. Det er basic. Det er også noget andet. Den her, den ser rimelig fed ud. Det er training. Det der, det var basic, og det var... Det her. Vi prøver den grønne. Intermediate. Oh my god. Det her, det er ikke godt. Det er high stakes, altså høje buffer. Ja, men den skal faktisk siges at være sværere, den her. Ja, det kan jeg mærke. Nej! What? Nej! Nej! Fuck, vi kommer til at rage i den her. Ja, jeg klarede den. Okay, så er det helt tilbage. Hvorfor så er er der det ikke bane, der hedder Escape i det her? Det er der da også. I den her. Hvorfor er der så ikke noget, der hedder Nej, jeg vidste ikke, man kunne slå hinanden. Så siger vi det. Så du kan ikke leve uden mig. Klapt. Gør nu, Jeppe! Hurtigt, TP til mig. Gud, jeg røv, du slår mig jo. Det skal jeg nok lade være med. Ja, det er godt være. Jeppe, søs, det er nu. Okay, pas på, jeg løber. Nej! Yes! Okay, jeg TP'er til dig. Det er mest retfærdigt. Det må du da indrømme. Nej, jeg hoppede lige igennem mit hoved. Nej! Shit. Nej. Hej, farvel. Jeg ved godt, det er nogle mærkelige lyde. Ja, det lyder lidt som bodybuilding. Ja! Hopper du? Ja, Det er din tur. Jeg vil. Yes! I did it! Han gjorde det, ja. Han gjorde det. I did it. Ja. We did it. Go Dora. Okay, go Dora. Advanced igen. Det er ikke godt, folkens. Og ja, Jeppe TP'er lidt mange gange, men fordi han ikke rigtig er så god til parkour ligesom mig. Det lagger. Det er rigtigt nok. Hans computer lagger desværre lidt for meget. Det er faktisk fint. Ja. Lad nu det ligge. Hvorfor kunne man ikke bare få en Windows 8 til den her? Nå ja, det gør ikke rigtig nogen forskel. Jo. Nå. Det kan være, der skal et nyt grafikkort i. Grafikkortet skal ikke rigtig gøre noget. Så er det bare mere. Så skal den have nogle flere gigabyte. Og det tror jeg faktisk også, min far han er i gang med, vist. Hvad? Jeg giver den nogle flere. Nej, jeg faldt. You fall. Jeg ved ikke hvorfor, men det lagger hele tiden, når du kommer. Nej, det er fordi, jeg bliver TP'et jo. Ja, og det skal du altså lade være med. Okay, kom så. Okay, kom så. Hop! Du skal bare hoppe direkte. Hop! Hop direkte. Hop! Nej! Sådan der. Nej! My god. Satan. Ah! Kan du lige... Du må godt slå den til nu. Vi blev lige forstyrret. Jeg hader det. Der har man endelig lige lukket døren. Så kommer der flere forstyrrer. Okay, den her... Hvorfor lever du i forstyrrelsens verden? Hvis der Den her... Hvis der kommer nogen... Okay, nu, når jeg når rigtig langt, ikke, så sætter jeg altså et spawn point. Ja, jeg er ligeglad. Det gør vi. Vi Jeg står med i rekord, og det er 7 blokke. Okay, nu sætter jeg et spawn point. Spawn point. Nej, hvad? Man rører helt tilbage, selvom du sætter et spawn point. Fordi den hele tiden sætter et nyt spawn Du kan godt sætte til spawn point her. Nej, den sætter jo hele tiden et nyt spawn point. Jamen, jeg mener, det er der, hvor man spawner. Okay, vi blev lige forstyrret igen. Nej, jeg nåede ikke så langt.
Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Sådan. Oh my god. Jeg skulle lige drikke noget sviskejuice. Sviskejuice. Jeg ved ikke lige, hvor det kommer fra, men sviskejuice, det er godt. Når det ikke er svisker. Og mig og Tue, vi er ikke svisker. Nej, det er vi ikke. Vi er løg. Vi er appelsiner. We are appelsin. Okay, Jeppe, til på det mig. Nej, du skal hoppe direkte. Okay, Jeppe. Nu skal du lade være med at hoppe. Jeg har taget et hop. Ja, nu må du gerne hoppe. Så. Ja, okay, TP. Fuck, jeg er noget langt nu. Nej! Ikke hop. Hej stik. Jeg hopper tilbage. Sådan, hop. Nej! Tue, stop. Okay, TP. Når jeg siger stop, så skal du også stoppe. Og det der var ikke. Nej, stop! Ikke hop! Det lyder lidt forkert. TP, TP. Men nej, okay, hop. Nej, nå, okay. Har du trykket på knappen? Yes. Nej. Hvad? Fuck Der you. sker ikke noget. Der er trapper. Sorry. Det er sgu da meget sjovt. Nej. Ja, det er faktisk meget sjovt, det her. Jeg Where are you? I'm down here. Nej! Jeg skal hele vejen. Det her, det er også parkour. Det er også parkour. Nej! Hvordan kan vi seriøst ikke gøre? Hvordan kan vi undgå at gøre det der? Det er så nemt. Er det her ovenpå? Nej, det er ej. Jeg dør om lidt. Tak for det lort, Tue. Jeg har ikke gjort. Nej! Hvad var det, du ikke havde gjort? Jeg brænder stadig. Nej. Nu skal jeg hjælpe dig. Okay. Hold kæft. No! Vi kommer til at wait. Hey, jeg er her. Nej, hvad? Det er fordi, jeg er awesome. Awesome point, everybody. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor det er altid den blå, jeg fejler på. Nej, det er altid den orange, jeg fejler på. Det er en gul. Hej, jeg dør. Farvel. Hej, jeg dør. Jeg får liv af det. What? Tue. Du var alligevel død. Hold nu op. Nej, jeg fik faktisk liv. Det var nice. Nej! Jeg hoppede. Nu vil jeg også gå derned. Nå, du kan ikke nå mig. Shut up, bitch. Jeg nåede det. Okay, jump boost. Ja, jeg vil prøve jump boost. Ja, det er Jeg har hørt noget om den. Den her. Boing! Ui! Okay, jeg prøver. Haha. De når mig ikke. Hvad er det her? Hvad sker der? Wow! Det her er det sygt. Hej. Det er high stakes, det her. Høje bøger. Damn. High stakes, Jeppe. Det er high stakes. High stakes. No! It's a high stake. Det er high stakes. Altså høje bøffer. Ja, det er jo høje. Nope! High stakes. Yes! Sådan der. Ja, jeg klarede den. Hvad skal vi så? Trykker du på knap? Yes, jeg klarede det. Fik du den? Hvad skal vi så? Sådan. Up. Hvad skal vi egentlig hernede? Vi skal hele vejen op. Så skal man gøre sådan der. Hele vejen op. Ej, du skal gøre sådan her. Og så hop. Sådan der. Og hop. Nej. Sådan der. Og hop. Sådan. Du skal bare gøre sådan her. Sådan der og hop. Sådan der og hop. Sådan der og hop. Sådan der og hop. Sådan der. Hey, jeg har en god taktik. Au. Du er den. Sådan. Sådan der. Hvordan er det, du gør? Sådan derop. Sådan derop. Sådan derop. Sådan. Nej! Der er ikke flere. Det er en god chips. God chips? What?
Kom så. Nej, jeg fik den ikke. Kom så. Damn. Kom så. Ja, jeg fik den. Godt, du. Congratulations. Nej. Skal vi hele vejen ned? Ja. Ja. Den. Det var den. Så, det var sjovt. Op. Nej, jeg fløj igen. Vi kommer tilbage lige om lidt. Lidt okay, bare se den her loading screen. Du. Det er meget sjovt. Jeg tror, den er inde under dynen, måske. Og vi er tilbage. Jeppe er ikke tilbage, for han skal lige lukke en dør. Fordi at vi har lige en person herinde, som tabte den til den. Og han vidste ikke, hvor den var. Og det var min lillebror. Nej, det var min lillebror. Det er næsten det samme, ikke? Ja, sådan. Nope, jeg fløj igennem. Yes! Ja. Nope, jeg fløj igennem. Jeg fløj hele vejen igennem. Også mig. Det er skægt. Ja, det er skide godt. Jeg synes faktisk, Ytis Revet, undskyld. Jeg synes faktisk, at Ytis Revet er et af de sjoveste adventure maps. Nok også bruger det en af vores første adventure maps. Udover Pyramid Adventure Map, som ikke blev til en ski. Ja, vi prøver at lave et andet adventure map. Som hedder Pyramid Adventure. Og lad os sige, ja, det gik fantastisk. Nej, det gjorde jeg! Jeg har en rigtig... Du vidste ikke en skid om fraps der, så... Så vi havde nogle små problemer med det. Hvorfor giver? Jeg har en rigtig god idé. Prøv at se. Ej, du. Hvad gør sådan? Fuld af gode. Nope! Okay, sådan her. Yes, det er en god taktik. Tak. Tak for taktikken. No! Ja, det går godt for mig. Ja, du har Grund af din taktik. Så tak for det. Okay, hvor er knappen? Jeg ser... Ej, det er det. Der! Den er der. Okay, hopper du? Ja. Hopper! Jeg vil. Nej! Bare roligt, du er stadig ikke derinde. Jeg vil hoppe, okay? Back to game. Jeg klarer den. Vent lige. Yes! Jeg klarer den! Så skal vi bare gå igennem, ikke? Whee! Nej. Går du ned og rør den? Ja, jeg har været nede og røre den. Vi skal ramme de der blå. Fuck. Nej, jeg var tæt på. Der! Ej. Folkens, der vil komme... Jeg tror faktisk, der vil komme flere episoder af det her. Eller skal vi bare tage det i et hug? Nej, flere episoder. Jeg vil ikke tage det i et hug. Er du klar over, hvor lang tid det vil tage? Så tror jeg i hvert fald ikke, vi vil komme meget ud for en dør. Seriøst, hvordan gør man det der? Vi skal have mere Okay, jump. nu! Gå! Hvordan tager man jump? Så vi kommer løbende og hopper. Ja, måske. Ja, det virker. Ja, det gør. Ja, der er fucking travlt trafik herinde. Der er godt nok mange. Der er godt nok mange, der kommer ind ad døren hele tiden. Okay, Jeppe, det er faktisk en god idé at komme løbende sådan her. Så hop! Nå, det var for langsomt. Yes, jeg kommer op på den første! Nej, jeg nåede faktisk også derop. Nej! Jeg nåede derop. Fuck, hvor er den svær. Jeg har lyst til at race quit. Det gør du bare. Jeg er klar. Ja, jeg hoppede. Nej. Hvad er med at hoppe? Okay. Så løber vi nu. Okay, jeg har en idé. Sådan her. Go. Jeg lyder lidt som en gris. I'm freaking! Jeg lyder altså lidt som en grispas. Allerede. Okay. Allerede. Folkens, forresten, vi har lavet en ny serie.
Udover den her. Den her... Ja, hvad skal vi kalde den? Vi fortæller om seje ting. Bum. Lad os sige det. Vi fortæller om de ting, vi har og har fået. Det er altså pisse svært. Nej, jeg var på etteren. Okay, når vi er på etteren, så skal vi lige sige til, for så kan den anden komme og TP. Nej, jeg var så fucking tæt på. Nej, jeg var så tæt på. Ej, jeg var så tæt på. Nej, jeg var så tæt på. Vi lyver bare som sådan nogen som... Nej, jeg er så tæt på. Jeg kan godt lide bare at gå op. Nej, jeg er så tæt på. Ja, jeg fik den. Ej, har du ikke været inde på dit inventory? Det har jeg heller ikke. Sådan. Kom så, TP du. Jeg har achievement. Tak. Okay. Bliv. Jeppe. Sådan. Hop. Det bliver. Så hop. Okay, jeg hopper. Run. Ja. Klar den. Nej! Stop! Don't talk to me. Okay. Har du set, hvor langt op vi er? Nej, du må ikke hoppe. Jo, vi skal over på den der. Woo! Nå, stop! Nej! Tak for det. Hold da. Jeg skulle det der hoppe. Du skal dame have nogle slag bag i min skæg. Ej. Så der! Nej, jeg røg ned. Jeg falder! Nej, jeg var lige oppe. Ja, jeg stod op på den. Jeg klarede den, mig hej. Nej, jeg stod oven på den. Det gør jeg også. Er det ikke irriterende? Hvorfor er det samfund, vi lever i? Ja, jeg hop. Stop it! Oj, tog jeg op. Ups, forkert vej. Wow! Okay, bliv. Okay, nu bliver du. Ja, nej, hop. Hop. Og jeg tager meget TP, men ellers klarer vi den altså ikke, folkens. Okay, go! Jeg faldt. Jeg falder. Hop. Whee! Yes! Gasses. Jesus Christ. Okay. Nej! Hop. Nej! Okay, jeg hopper. Ikke hop. Ja, jeg hopper. Yes! I did it! Okay, knappen er der. What? Nej, jeg fik den ikke. Jeg røg hele vejen ned. Jeg TP'er til dig. Okay, jeg troede, at jeg skulle TP dig til mig. Jeg fik den. Thank you. Ja, du går ned og du går ned og rør den. Det er bare så, man får mere jump boost. Eller så er det... Fucking jump boost. Du hoppede ned. Du hoppede oppefra ned. Ej, for satan. Den her, den kommer jeg til at rage i. Ja, det gør jeg. Fordi den får mig seriøst til at kaste op, den her. Nej! Jeg fløj lige over! Det her er nok en af... Det er nok noget af det sjoveste, vi har lavet. Nej! Shit! Jeg vil ned på den! Yes! Ja! Okay. Nej! Lige! Jeg ramte. Jeg hopper. Woohoo! Yes! Jeg hopper. Nope, den kan du ikke. Okay, jeg hopper. Hvad er der en knappen? Ja. Nå, så. Fik du den? Yes! Hvad skal vi så? Nej! Skal vi så bare hele vejen ned? Men stop. Eller hvad? Nå, vi skal hele jeg vejen går ned. ned og kigger forbi der. Ja, vi skal hele vejen ned. Nej, stop! Det her, det er tilbage til de andre. Så det skal du ikke gøre. Hvad mener du? Nej, Det er rigtigt nok, vi skal hele vejen tilbage. Jeg kan huske det. Skal vi? Ja. Nå, det er den sidste. Ja, det var den sidste. We did it, folkens. Det er bare et godt spørgsmål, hvordan vi kommer op herfra. You know. Åh, Jumping. sådan der.
Okay. Hop! Okay. Nu. Okay, Jeppe, det er bare ind. Hele vejen ind nu, fordi du... Så, se her. Sådan her. Oh. Sådan her. Jeppe, du skal lade være med at hoppe. Du skal gå ind her, og så skal du stå her, og så skal du... BAM! Sådan. Så går vi ud. Så hopper vi. Nej, jeg ramte ind i den. Nej, jeg fløj ind i den. Ja. Nu! Nej. Jeg tror faktisk ikke, du kan hoppe op. Så okay, jeg kigger lige om det er fordi, at man faktisk så er færdig her. Om vi er færdige, eller om vi ikke er. Ja, folkens. We are Der kan lige komme en rød ting frem, så ja. Hvad? Hvordan kom du op? Ja. Nej, men Jeppe, jeg skal kun flyve, fordi jeg skal se, om der er flere. Se. Hop. Hop. Hop, hop. Shit, der regnede højt, mand. Hop. Lad os se. Hvad for en var det? Og så den sidste, det var... Du ødelægger mappen. Jamen, den er rigtig nok. Vi er færdige. Jeg er 10. Jeg er TP. Godt. Okay, high stakes. We go. Nej, tu. Jeg har glemt, jeg hopper lige ned dør. Wee! Nej, vi er stadig jump boost. Præcis, og det må vi faktisk ikke have. Hvorfor dør vi ikke? Vi har resistance. Det vil sige, at vi ikke kan dø. Ja, vi døde. Nej! Back to top. Sådan, Jeppe. Back to top. Sådan her. Lad være med at slå. Du skal... Stop! Jeppe, du skal dø. Du har resistance og jump boost allerede. Du skal bare trykke kill. Sådan. Og så respawn. Time it. Skal vi prøve den? Ja, det var en god idé. Okay, go. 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 No! Jeg var så tæt på. Start den. Go. Go. Nej, det er lagget. Go. Go. No, jeg døde. Go. Go. Nej! Go. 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 Go! Jeg klarer den. Jeg venter lige til det ikke lager. Jamen, jeg hiver lige håndtaget sådan. Okay. What? True! Kom nu, hop! Du resettede den, mens jeg var ikke. Nej, den gjorde det selv. Se, okay, er du parat? Ja. Nu! Nej, jeg faldt. Okay, den sættes. Okay. Er du klar? Nej, jeg faldt. Tak fordi du resettede den. Så, vi skal lige lade være. Sådan, nu er den resettet. Den er ved, vi kommer... Okay, stop. Resetter den. Reset. Lad være med sådan. Reset. Fuck, det er dagger! Reset. Vi gider ikke den her computer. Reset. Du er lækker på grund af, at du er der. Tak. Okay, nu prøver jeg. Hvor jeg lader være. Jeg kan ikke. Det er derfor. Nu står jeg bare stille. Så på et tidspunkt. Okay, reset. Okay, 3, 2, 1. Reset! Ej, kom igen. Reset! Nej, vent lige. Reset. Reset! Reset igen. Reset. Og vi er tilbage. Jeg er resettet. Nej! Reset. Go! Go! Okay. Jeg får skat, at det lægger så meget. Ja! Okay. Så. Hop! Hop! Nej! Den var ond! Okay. Den er Tryk! Nej, den er ikke sjov. Må jeg godt trykke? Den er mega... Nej, det bliver ved! Ja! Okay, nu. Den er her. Nej! Den kan jo frem og tilbage, så det er. Sådan der.
Ja, jeg kom. Jeg rager. Ja, sådan. Sådan der. Så gælder det bare om at gå. Jeg kan også bare tape. Undskyld, vi tape her meget folk. Speed! Den her, ikke? Nej, Den her, den er mega sjov. den gider jeg ikke. Okay. Go! No! Okay, go! What? Jeg får ikke noget speed. Fik du ikke? Det var mærkeligt. Det var fordi... Nej, jeg døde. Jo, nu fik jeg. Nå, jeg døde. Nej, stop, Tue. Vi skal gøre det på samme tid. Det er derfor, jeg ikke fik noget. Okay, jeg dør nu. Så vent. Er du parat? 3, 2, 1, go! Shit. Allerede på første. Det er ikke godt, Jeppe. Go! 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 Nej! Go! Go! Nej! Go! Fuck, jeg får spændt. Nej! Go! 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 Med dårligt. Go! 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 Kom så. Nej, ikke den her. Seriøst. Jeg er så bange for den. Jeg går tilbage. Nej, hvor er det irriterende, den her. Så den her, den er så irriterende. Det er også sjovt. Ja! Den er mega sjov, det er som om at køre Mario Kart egentlig. Ah. Det er ikke lige så sjovt som mig. Nej! Jeg manglede en! Jeg manglede en! Jeg skulle lade dig være med at løbe. Sorry. Kom nu, kill! Så jeg kan blive fri for det lort. Okay, nu løber vi på samme side, når du er færdig. Nej! Klar! Men jeg skal lige ind. Okay, 3, 2. 2, 1, nu! Jeppe, du behøver ikke trykke på den knappen. Nå! Så resetter man! Ja. Du behøver ikke at trykke på knappen, du skal bare blive ved. Okay, kom så. Go, go. Nej! Fucking laggy computer, mand. Oh my god. Speed. Go! Jeppe, uanset om du har lag eller ej, det er mega svært. Nej! Hvor irriterende. Go, fuck. Nej! Au, for helvede. Jeg får 3 dage. Nej, jeg var så tæt på. Så kører vi igen. Nej. Det her er jo ikke rigtig parkour. Nej. Det er jo let, tror jeg, man skal hoppe med det der. Præcis, det er faktisk... Lad være med at løbe. Hop. Hop. Oh! Jeg bliver nødt til at dø. Nej! Jeg vil ikke ind i en kaktus. Okay. Kjum. Ej, fuck. Fordi at... Ja, du kan ikke klare den, når du brænder. Okay, 3, 2, 1, go! Shum. Shum. Nej! Shum. Nå, jeg hoppede i lava, så må jeg dø. Rolltur. Nej! Oh my god. Okay, er det bare 3, 2, 1. Nej! Du går med ild! Nej! Du kan ikke klare den med ild på. Det vil sige, at du skal dø. Jeg skal også dø nu. Jeg vil døde på samme tid. Vi døde sammen. Hey, nakkel dig. Så hvis den her ikke... Hvis ikke vi snart klarer den, eller er tættere på, så
Så hopper vi over den. Nej, hvor er jeg tæt på. Vi skal lige give den nogle chancer. Så hvis det her er lava, ikke? Ja. Det er så fucking Det irriterende. er fordi, jeg lavede det. Jeg hader virkelig det der ild. Hvorfor skal det også lige være lava? Hvorfor ikke vand? Hva? Kom så, kom så, kom så. Jeg siger bare, hvorfor er det her ikke vand? Det er lige så langsomt at løbe igennem. Ja, faktisk. Men jeg tror, det er det der med det ild. Nej! Var du tæt på? Nej! Det var næsten. Du kan ikke hoppe, når du dør, når du er i brand. Ja, vi optager stadig. Oh my god. Jeg ved godt, at jeg optager. Det var bare på grund af, at du havde tjekket, om vi optog. Vi skal også prøve at spille lidt om. Nej. Hvordan gør man så det her? Okay, jeg prøver at finde en taktik. Du ved, hvad vi skal prøve? Hvad? Herobrine's Return. Okay, jeg prøver lige noget. Din flæbe. Ja, jeg skal bare lige se, om man kan det her. Jeg prøver at finde en god taktik til dig. Og ser på dine ting, når du dør. Ja, det er helt klart det med ilden, som du ikke kan klare. Hov, hey. Stop. Ned med dig. Stop nu, tu. Hvad? Det må du ikke. Stop nu. Du må ikke det der, Jeppe. That's cheat. That's cheat. Jeppe, det er snud det der. Prøv at se her. Det her er rent snud. Men så lad os gøre det ordentligt. Okay. Nu gælder det bare om at komme, Jeppe. Nu gælder det bare om for os at komme dertil, og så resten. Okay? Men så nu har vi jo gennemført den. Ja, men jeg gør det stadig. For vi har ikke gennemført den. Vi snod. Jeg gider ikke. Jeg synes, den er så umulig. Jeg prøver den. Den har faktisk en vejledning. Har den en vejledning? Nej, ikke en vejledning som vejledning. It's a vejledning. Du ved, der hvor den er hvid, der skal du hoppe. Nej, forkert vej. Jo, det var den rigtige vej. Hold kæft. Nej. Kjum, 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 kjum. Nej, jeg kom på 2, og det er ikke fint. Okay, folk, den er faktisk talt umulig for os. Så vi kom på 2, og det er helt fint for os. Tak over. Og nu vil vi ikke spille den mere, vel? Nej, nu... Jeg begynder snart at rage. Ja, hvis vi har spillet den på gang mere, så har vi rage critical. Skal vi prøve time? Den har vi prøvet. Vi har faktisk prøvet alle undtagen. Har vi prøvet den her herovre? Den bruger? Ja, rage. That shit? Rage. Jeg sagde jo, der var en bane, der hedder rage. Det er godt det her. Det er faktisk overhovedet ikke godt. Nu! Fuck, det er da hård. Ja. Nej, jamen jeg klarede den også rigtig godt. Jeg nåede dertil. Okay, det var dumt. Den er nemt, den her etter. Nej! Nej! Jeppe, vent der. Okay, sådan. TP. Vent, jeg hopper. Nå. Hvor er det dumt gjort det også. Undskyld. Jeg sagde også. For jeg er henne igen. Okay. Nej! Nej. Du hoppede direkte ind i mig. Din svulst.
Sure! Ups. Helt ærligt! Undskyld. Din bus. Okay, Jeppe, kom så. Hop! Nej, jeg gider snart ikke mere. TP. Folkens, han dræber mig hele tiden. Hvis I er blinde eller døve, så kan I selvfølgelig ikke se. Jeppe! Oh my god. Vi skal helt herop. Nej, det kan vi ikke. Det er derfor, der er lavet stemme her. Jeppe, gider du lige? Jeppe, hallo, styr du lige. Jeg vil slå den op for dig. Tak. Sådan, nu kan du komme op. Den der kommer også til at rage. Det tror jeg næppe. Altså, der er en grund til, at den hedder Rage. Ja, det betyder, at man skal rage. Hvor lang er den lige? Jeg har fundet den. Nå, op her, jeg troede lige. Sådan. Lad være med at slå mig, Tue. Det vil jeg ikke gøre. Nej, jeg klarer den. Nej, okay, Jeppe! Hvad lavede du? Okay, det er den sidste, jeg døde på. Vand lige at TP her. Yes! Og jeg klarede det! Godt. Okay, hop. Gå! Hvor er den ond, den er. Jeg begynder at rage. Præcis, ikke? Okay, go! Okay, nu har jeg taktik. Det har jeg ikke. Nu har jeg Go! taktikken, det har jeg ikke. Okay, så snart den ikke kan ses. Okay, så snart den ikke kan ses. Og sorry folkens, men vi har ikke en på rummet, så det kan vi lige Hvad? med at spille det her. Den her har jeg faktisk ikke set. Den brune. Det har jeg. Okay. Når nogen de kommer længere end andre, så skal man lige TP. Så, Jeppe. TP. Okay, du hopper først. Okay, TP til mig, så hopper jeg. Okay, TP til mig. TP til mig. Men jeg vil også. Okay, så hopper jeg. Jeg hopper. Du hopper bare. Der er den. Så klarede jeg den. Ej! TP bare. Og ja, det er TP, men ellers vil vi aldrig klare den, har vi sagt. Ja, jeg fik den. Tag det bare ned. Weehoo! Weehoo! Ja. Weehoo! Weehoo! Ja. Det kan man ikke. Det er hernede. Wee! Oh my god, hvordan gør man det? Ja, den her vej. Den her måde. Okay, jeg ved godt, det er sådan. Okay. Nej, hallo Jeppe. Lad være med det der. Okay. Sådan. Så lader vi os falde. Vi allerede så TP'er vi lidt for meget. Okay, har vi egentlig klaret? Jo, jump boost. Så skal vi bare hoppe. Det er fordi vi skal hoppe derover. Vi skal hoppe herfra. Nope. Det er egentlig meget sjovt. Ja, tak. Selvom det er parkour. Kapur! Nej! Hvad fanden lavede du? Jeg tror, jeg faldt. Hvad sker der? Jeg kan ikke komme op. Der er en udgang. Nice. Kom så. Afsted. Jeg fik der afsted. Sæt lidt på stykbånd. Nej, jeg bliver... Okay, jeg er ligeglad. Open Michael. Vi skal den her vej. Det er der, vi kommer. Der kan vi bare ikke komme ind i. Måske skal vi hoppe herop. Så Så hvad skal man? Skal man bare op på toppen, eller hvad?
Nej, man skal herned. Man skal ikke derned, det er der vi kom fra, din idiot. Lå. Lige går det ned. Jamen, det er fordi, jeg tror, vi skal hele vejen om. Oh my god. Oh my god. Oh my god, præcis. Vi kan ikke komme der. Så hvordan kommer man så afsted? Er det fordi, vi er i... vent lige. Jeg skal lige se noget. Er det fordi, at vi... jeg skal lige se, hvor man fortsætter, fordi den her kan vi ikke klare. Okay. Ja, den har jeg fattet nu. Du skal hele vejen op på toppen. Op på toppen? Ja. Det gav vores lille assistent også et pift op. Ham der. Ja, jeg pegede på ham. Ja, jeg kommer bare op på toppen først. Jeg tager ulden. Næste gang er det mig, der tager ulden. Ja. Så, når den her den er drysset ned, så vil jeg bare sige mange tak. Og så vil vi lave en anden episode. Wow, det er lyserød, ikke? Jeg vil have den. Nå! Jeg bruttede. Okay, men folkens, vil vi sige rigtig mange tak, fordi I så med i vores allerførste episode. Hey, vi skal ud og se tallet. Vi skal ud og se. Rigtig nok. Kom, vi stiller os her. Du stiller dig der, jeg stiller mig. Må jeg godt sige det? Ja. Så vi vil sige mange tak, fordi I så med i Omvendt Total Ydelsesrettet første episode. Stop. Hej.